Velkommen til Agrokura. Vi har valgt at lige kigge på aktiemarkedet her inden efterårsferien. I september måned er aktierne faldet en del, så spørgsmålet er, har vi fået et stemningsskifte, hvor vi skal længere ned i aktier i 2016, eller skal vi op igen? For at vi kan komme nærmere ind på det, så har vi lavet et lille analyse af S&P 500 i USA med 12 måneders glidende gennemsnit. Og vi kan se, at vi har fået det, man kalder et teknisk nedtrend på aktiemarkedet her i september måned. Vi har fået en lille grøn søjle, og de grønne søjler bagud i tid viser tekniske nedtrender på aktiemarkedet. Spørgsmålet er, i forhold til de sidste 2 foregående gange, som ikke var særlig store nedtur på aktiemarkedet, om den her gang er også kun en lille nedtur. For at vi kan komme lidt nærmere ind på det, så er aktiemarkedet en af de 10 ledende indikatorer i USA. Og de ledende indikatorer de ligger helt oppe i topzonen og faktisk begyndt at dreje ned nu. Så sandsynligheden er større for et nedtur på aktiemarkedet i 16, som i 2010 og 11. Zoomer vi en lille bitte smule ind på aktiemarkedet, så har vi det tyske DAX-indeks her. Og her kan vi igen se den seneste nedtur. Vi har tegnet ind med pile, at vi forventer en stigning op her til omkring 11.500. Og det kommer det typisk første nedtur en modreaktion, og det er så en modreaktion, vi skal bruge til at ændre risikoprofilen. Så det er din formue, det er dine penge. Få nu kigget på risikoprofilen her i efteråret, og få eventuelt gjort noget ved det.